som jeg selv rejste ud for at finde og for at lære. Så det er, at du arbejder med musklerne og vokalen, sådan at du egentlig, når du laver din teknik, så laver du opvarmning, og så har du ekstra, når du så skal fx sætte men jeg kan også godt træne en operasanger. Rock eller pura, for eksempel. I samme rille, jeg har sagt, ikke? Så det betyder, at du egentlig har halvt til to ekstra gear, vi kan tage fra. Ja, for jeg tænker udenbart, så kan jeg godt virke mærkeligt, at en popsanger, som de her drenge, skal lære en operateknik. Jeg tænker, hvorfor kan det hjælpe en popsanger også? Fordi du får så meget mere med, altså du får placeret den korrekt, sådan at du faktisk ikke mister den igen. Fordi det kræver så meget akustisk og på syvende ord. Og du synes, at den endelig